Altså, jeg har kørt herinde i 3 år, og jeg i, altså, i det hele taget, så er jeg skadet i 4 år. Ja, kommer her flere gange om ugen. Ja, sådan, altså hver dag de er åbent sådan set. Hvad er det fedeste trick, I kan? Blond 180. Det ved jeg ikke. Hvad er det fedeste trick, du kan? Frontside popshowet. Boardslide, tror jeg. Herinde. Hvad skal man så stå på? Ja, man kan stå på BMX og skateboard og rullekøl. Så man kan ikke bare komme herinde på sko? Altså, jo, det kan man godt, men det er jo nok være rimelig ansvagt. Hvad koster det at skate? Det koster en tur at komme herind, men du kan også være medlem, og der koster det 110 kr. Om måneden. Noget, der hedder Smith Grind. Og der lavede han så noget, der hedder 5-0. Er alle velkommen? Ja, men vi er godt nok ikke så glade for dem, på, der kører på løbehjul. Hvorfor? Det er fordi, at det ødelægger rambånd, hvis de kører på dem. Så de lænder hårdt og... Hvad med dem på cykel? De må gerne. Eller BMX. Hvem er den bedste skater? Min yndlingsskater, han hedder Shane Cross. Chris Cole. Mike Moe. Brian Hansen. Hvem med Tony Hawk? Det ved jeg ikke. Jeg har set så meget med ham, så jeg synes ikke, det er så fedt. Han er for gammel. Ja, han er også lidt gammel. Hvorfor står I på skateboard? Fordi jeg synes, det er skide sjovt at flyve op ad ramperne og lave alt muligt fede tricks. Det gør jeg også. Det er bare sjovt. Der er ikke så meget andet at lave. Er det også fedt at køre ud i byen? Ja, men der er jo mange steder, hvor man ikke må, så det kan godt være en lille smule nede. Hvor er det fedt sted at skate ind i Aalborg? Sauers plads, synes jeg, det er meget fedt. Hvorfor er det det? Fordi der er masser af trapper og ja, alle mulige altså, steder at leve ud over sådan nogle ting. Hvor gammel er I, hvad er I så? Jeg er lige blevet 13. Jeg er lige fyldt 10. Jeg er 13. Jeg er 13.